Hver 6. barn i verden er børnearbejder. De laver alt fra fiskeri til at være militæret. Det er skadeligt for dem. Børnearbejde skader barnet og øger risikoen for at blive handicappet eller dø tidligere markant. Jeg synes, vi skal være med til at gøre deres liv bedre. Kan det virkelig passe, at de ikke skal have en chance for at få en uddannelse, bare fordi de er født i en fattig familie? Vi skal give dem skolegang og få dem ud af slaveriet. Marvin er 14 år gammel og arbejder i en mine i Bolivia. Hans mor døde, da han var 10 år gammel. Hver dag tager Marvin ud til en mine og risikerer at blive mast under store sten eller falde ned i dybe huller. Det gør han, fordi hans far ikke har penge nok til at forsørge hans 8 børn. Marvin får mere og mere støv i lungerne for hver dag, der går. Han lever hver dag under disse vilkår sammen med 2.000 andre børnearbejdere. Næste gang du er ude at handle ind, så tænk lige på, hvad det er, du køber, før du går op til kassen. Vi ved godt, det kan være svært at se, hvem der har lavet produktet og hvordan det er blevet lavet. Men en ting, du kan gøre, er at kigge efter Fairtrade-mærket, som garanterer ingen børnearbejde involveret og gode forhold til dem, der har lavet produktet. En anden ting, du kan gøre, er at like vores kampagne. For jo flere likes vi får, jo større chance er der for, at det her når ind til politikerne på Christiansborg.